Jamen, DM-finalen i Partners 2024 er lige blevet afgjort, og jeg sidder her sammen med Mohammed og Heine, som har vundet Langearne, og det har de ved at vinde samtlige kampe ved DM-finalen. Heine, da I kørte hjemmefra i morges, var det så noget, I regnede med det her? Skal jeg være ærlig? Ja, det gjorde Det gjorde I. Man må godt lyve på video, det er helt okay. Ej, vi håbede på det. Ja. Men I mente I godt, at I havde spillet til det, hvis det skulle være? Altså efter tredje kamp, der følte vi kunne. Ja. Så vi slog tidligere dobbelt Danmarksmester, så tænkte vi, nu er vi klar. Nu er I fat i et eller andet. Hvad med dig, Mohammed? Hvad tænkte du på vej til DM i Partners? Jamen, jeg tænkte, at vi skulle bare spille en kamp ad gangen, og så gik det derfra første kamp. De kan ske for alle sammen, og vinde kampen, og så nummer 2, og så var det bare større og større. Og så mødte vi selvfølgelig Danmarksmester, altså Nikolaj og... Ja, som har vundet 2 gange før. Ja. Og så sagde til Heine, at hvis vi vinder her, så har vi nogle gode chancer, fordi de er nogle gode spillere. Så det gav på en eller anden måde sådan et ekstra boost, at I lige tog dem? Ja, præcis. Ja. Og det var halvvejs, så vi skulle bare klare de sidste 3 kampe. Nu har I jo vundet sådan en fin gavekort på 15.000. Hvor går rejsen hen? Det har vi faktisk ikke nogen idé om. Vi har nogle Så mere sikre var I ikke alligevel. Vi var så sikre, at vi ville forære gavekort til vores respektive koner, og så skulle de sådan bestemme, hvor vi skal hen. Det er meget gentleman-agtigt, det skal I have. Det er rigtig godt. Er du enig i den beslutning? Jeg er helt enig. Vi skulle bare med, så de må selv finde ud af, hvorledes. Ja. Så er der jo den lille fordel for jer, at I jo også er med næste år helt automatisk som de eneste allerede på forhånd. Hvordan er det med de der koner, I har? Vi håber I, at de kommer med og er med i finalen også næste år? Ja, vi vil helt vildt gerne spille mod dem i finalen næste år. Så, det vil være en drømmekamp. Ja, det vil være en drømmekamp. Deler du den? Den deler jeg i hvert fald, ja. Det ville være fantastisk, hvis I kunne møde hinanden til finalen. Ja. Jamen skal vi ikke ønske rigtig stort tillykke til jer 2 gavegutter? Mange tak. Som jo sikrede Jylland igen en sejr. Alle jyske sejre siden 2017. Så der er ikke så meget at gøre ved det. De yder de stærkere sejre. Tillykke med det. Tak for det.